Ej, wow, det har godt nok været en god elektrisk aften. Det var virkelig fedt. Hende sidste sang så godt. Det var så fedt. Ej, oh my god. Shit, der er mange stole. Det går helt galt det her. Fuldstændig kaos. Ej, Vika, det går slet ikke det her. Hvad skal vi gøre? Der er stole over det hele. Der er flere tusind stole. Altså, det er ikke artisterne, der skal rydde det op? Jo. Hey, vent lige lidt. Hvad laver du? Men det er jo musikkens venner. Nå, det er musikkens venner, der rydder op. Selvfølgelig er det det. Det er jo dem, der sætter stole op, altså. Ej, men lad os lige finde musikkens venner. Musikkens venner! Musikkens venner! Hallo! De er sådan... Musikkens venner! Hallo! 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 Altså, hvor er I henne? Altså, hvor er musikkens venner henne? De kan jo ikke bare forsvinde. Så må vi bare selv tage stole op. Ja. Hvad sker der med stolen? Vika? Og ja, det samme sker herovre. Hvad laver du? Vi tager cyklerne! Frygt ej, Vika og Freja. Stolen er udvalgt jer. I er de udvalgte til musikkens venner. Tak, musikkens venner. Tak for at redde os. Vi vil Freja og Vika, og vi vil gerne være med i musikkens venner.